Ja. Sådan der. Vent hvad? Prøv lige at tale. Hallo. Vent. Hvorfor lyder din mikrofon lige så god? Din mikrofon lyder lige sygt god. Min mikrofon er bare god. Jamen sådan, den lyder sådan god. Sådan god. Headset har altså også kostet 300 kroner. Det er sgu ikke billigt. Kun? Hvad? Jeg tror, mit har kostet mere. Jeg skal vi sidde og snakke om, hvor meget vores headset har kostet. Okay, nu snakker vi ikke mere om det. Nej. Nu spiller vi bare. Vi spiller. Første Counter-Strike video, som jeg laver. Ja. En død. Øj. Der er en til herovre. Han er her. Hvad var det der? Han er her, han kommer her. Ja, han kommer her, Kai. Jeg er død. Jeg har den. Du har den. Jeg tror, han er lidt low. Okay. Godt at vide. Shit, det er lovligt. Jeg skal det være sådan, du har den. Du har den. Eller har du? Det tror jeg nok, du har. Så sagde du, you love me, jeg said only party, My bed and my mom, I'm sorry. Throwing smoke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har det. Okay, jeg er så færdig, Kai. Okay. Ham der er lidt crazy. Han kommer bare absolut sprayer mig så hårdt. Har 8 liv. She said you love me and it all till I only party, I only love my bed and my mom, I'm sorry. Move it, son. Jeg er flashbanger der. Throwing flashbang. Han er her. Nej, hvor er vi begge to dårlige. Nej, hvor er vi begge to dårlige, mig og ham her. These fellas are gonna regret waking up this morning. Næste runde fyrer jeg alle mine penge af. Nej. Nej, hvad laver jeg? Kai, jeg føler altid det der sker, når jeg prøver at bare løbe direkte ind til dem. Jeg føler altid det er det der sker, når jeg kaster en granat. Jeg ved ikke hvor mange gange jeg har prøvet bare at smadre mig selv med en granat. Remember, Det er derfor jeg vil bare købe røggranat og flashbang. Der kan jeg ikke rigtig selv. Jeg er på det der. Nej! Au, den gjorde ondt. Ja. Kom. Nej! Jeg føler, at vi er kinda dårlige lige nu. Vi er ekstremt dårlige. Jeg vil ønske, at jeg fik watch det out. Desert Eagle These boys have got a bit of an skin. arsenal and they don't mind Hvad using siger it. Det er så de kan skrive til ordentligt fede, synes jeg. En her. Okay, dem her er faktisk rimelig. Nej, jeg ved ikke så. Det er jeg også. Hvor lavet? Laying down smoke. Hvor lavet? Nice.
Det var tæt på at gå galt. Yep. Altså, jeg er den eneste, der... De næste par runder kommer jeg nok bare til at gå. They walk here. Ja, jeg er den eneste, der kunne høre den der politibils motor. Så fordi jeg er... Nej! Hvordan fik jeg ikke ham der? Ej. Hvad? Yes, sir! We took the piss out of them. Godt lavet. Du er den eneste, der gør, som vi vinder. Hvad sagde du? Du er den eneste, der gør, som vi vinder. Det vil jeg nu ikke sige. Let's go. Og jeg har virkelig lyst til at få nogle one-taps med bilen. Jeg har virkelig lyst til at få nogle one-taps med den her... Okay, det er lidt pinligt. Jo. Nej. Nej, MVP. Jamen, jeg kommer bag ham. Godt lavet. Jeg er bag ham. Hvad tager han til? Counter-terrorist. Nej, du er ikke. Stuff. Du kan ikke bruge den mere. She said you love me, I said Jeg I tænker aldrig I only love my bed, mama, I'm sorry. sorry. Me, I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. Vi vinder den her. No more talking. Now we fight. Ja, han er her. Hedner. Nej. Er du? Der er en inden sådan der på vognen. Nej! Tæt på. Ah, sorry. 4-5. Det er fint, vi har den. Vi er virkelig dårlige lige nu. Kun lidt. Kun lidt virkelig dårlige. En dog. Nice. Jeg er ordentlig god med Desert. Det er så det jo, det er også. Lige nu er jeg i hvert fald. She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. Jeg flasher. Throw in the flashbang. Smoke. Jeg er her bare lige. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har sådan lidt kvalme lige nu. Har du lidt kvalme? Det er da ikke særlig godt, hvis du har... Nej, det er da ikke særlig godt, hvis du har kvalme. Ja. Det er sikkert bare fordi, jeg har fået så meget slik i dag. This is our fight. Smoke. Nice. Det kan man ikke. Mira. I only love my bed and my mom, I'm sorry. Guys, I tell you, we kill them all. Vi vinder You det her. love me, I only love my bed and my mom, I'm sorry. Flashbang. Jeg er flashbanger. Nej! Nej, Kaj, jeg er jeg- flashbanger. Kaj, jeg har smidt min deagle af en eller anden grund. Nice. I fear no Vi man. vandt! We have our revenge. Vi vandt! Yay! Yay! Men hvad, jeg skal lige se, jeg er læs pistoldrab. Du er største dessert, ja. Nå, det gik da meget godt.